Hej og velkommen til den her video, som skal fortælle dig lidt om, hvordan du kan lave en folder, hvor du anbefaler din folketingskandidat, socialdemokratiske folketingskandidat selvfølgelig, til det nært forestående folketingsvalg. Det her det er et eksempel på en folder, som er lavet igennem Socialdemokraternes applikation på Facebook, og den kan du også meget nemt lave. Det viser jeg dig her. Starter med at gå ind på din Facebook-side, og heroppe skriver du så Socialdemokraterne. Der skulle så gerne komme en side op, der hedder Socialdemokraternes supportgruppe, og den trykker du på. Når du kommer herind, så vil der eventuelt heroppe stå noget med synes godt om, og hvis ikke allerede du har trykket på det, så vil jeg anbefale dig at gøre det. Ellers så trykker du herover, hvor der står velkommen, over i venstre side af skærmen, og der kommer en ny side frem. Det her det er Socialdemokraternes applikation til Facebook, og der kan man lave flere ting. Du kan invitere andre venner hertil. Du kan donere status, det vil sige at når applikationen skriver noget ud, eller Socialdemokraterne skriver noget ud, så kommer det også på din egen Facebook-side. Det vil jeg anbefale. Her kan du blive frivillig for en af de lokale kandidater, og her kan du lave et profilbillede, så du får et socialdemokratisk logo på dit profilbillede på din egen Facebook-side. Det her det omhandler, hvordan man laver en folder om den kandidat, man gerne vil anbefale, og det gør du ved at trykke på lav folder. Så kommer man frem til det program, hvor man kan lave en folder. Og ja, det er sådan set ret enkelt. Du trykker på lav folder nu. Her der skal du så vælge, hvad det er for en kandidat, du gerne vil anbefale. Og der er jo så alle de forskellige kredse i landet. Da jeg gerne vil anbefale Bodil Kornbæk, så skal jeg trykke på Sjællands Storkreds. Og så skal jeg trykke på Bodil Kornbæk. Herunder ser man alle de andre kandidater, som er opstillet i Sjællands Storkreds. Men for det her tilfælde, der vælger vi Bodil Kornbæk. Så kommer Bodil Kornbæk frem. Og her, i det felt der er her, der skriver man så, hvorfor det er, man gerne vil anbefale den person, der er. Det kan der være mange grunde til. Jeg vælger at skrive, at jeg anbefaler at stemme på Bodil, da hun, ligesom alle vores andre kandidater, har sted. Det er måske en lidt flad anbefaling, men nu er det her et tænkt eksempel. Man kan jo selv vælge, hvad man vil skrive. Hvis man trykker på vis mærkesager, så kommer der de forskellige mærkesager op fra de enkelte kandidater. Og det er hernede. Så kan man vælge, hvilke områder det er, man gerne vil have med i brochuren. Hvis det begynder at blive lidt kompliceret, så kan man også bare lade den være. Så vælger den selv 4 mærkeområder, som der står om i brochuren. Når man har skrevet, hvorfor det er, man synes, man gerne vil stemme på den person, her, så trykker du på gem folder. Og så går der lige et øjeblik. Så har man simpelthen allerede lavet en folder, hvor man anbefaler den kandidat, man gerne vil have andre skal stemme på. Så simpelt er det. Det der faktisk også er rigtig smart nu, det er, at nu kan du faktisk få det lavet til en PDF-fil. Og det gør man ved at trykke hernede, PDF. En PDF-fil, hvis vi kender det, det er simpelthen bare en betegnelse for en bestemt form for billede. Men hvis man trykker på PDF hernede, så kan man faktisk gemme folderen på sin egen computer. Og det betyder også, at man kan udskrive, når man trykker her på PDF, så trykker man gem, og så gemmer man folderen på sin egen computer. Og så kan man, og det er det jeg har gjort her, og så har jeg åbnet min PDF. Det vil sige, at den her, det kan man faktisk skrive ud,
og give til, eller hænge op på arbejdspladser, eller hvor man nu har lyst. Og derudover så kan man også sende den per mail til nogen, man synes, man gerne vil anbefale sin kandidat til. Så let er det egentlig at lave en folder over den, man gerne vil anbefale. Så det håber jeg, du vil gøre. Det er vigtigt for valget. Håber vi får et godt valg. Tak for en gang.